Så vil Lasse demonstrere, hvad vi skal videre med. Ja, vi skal have lavet noget stabilitet. Den her, den svejer rigtig meget. Så skal man ikke se herfra. Den har det omkring i begge sider, så der er sådan... Og hvad skal vi bruge det til? Skal vi bruge noget? Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge noget stort. Okay, fint. Det vi har lavet, det er, at vi har taget en cykel, og så har vi fjernet forhjulene på her, så vi kan se. Og så har vi sat den gamle her og skruet fast i, så den står fast. Og så har vi fjernet dækket fra selve hjulet af, og monteret så en her, så forbinder op til generatoren her, så når vi cykler, så drejer generatoren rundt. Og når vi drejer generatoren rundt, så laver den strøm, og så har vi så sat nogle ledninger til, vi ikke er færdige med. Så vi har monteret et batteri hernede. Og det gør, at vi lader batteriet op, og så har vi sådan nogle stik her, vi kan sætte vores telefoner til, så vi kan oplade det.